optagelse. Let's go, boy! Er klar. Første. Nej. Nej. Ja, tak! Kom nu. Nej! Okay. Vi får nogle penge. Jeg har 800.000 cirka. Jeg føler ikke tøsen, du ser, eller tikker du særlig sådan lucky lige nu. Jeg prøver lige. Okay, næsen er ikke værd. Okay, er klar. Det er foden nu. Nej, det er foden nu. Foden op til musen. Min mus er ikke trådløs. Okay. Højre klunk. Ej, jeg mener det er faktisk vildt, at jeg ikke fået noget nu. Jeg er ude af rummet. Ved du, nej, jeg sætter mig i sofaen og lader den roll. Det var ikke det værd. Det var ikke det værd. Okay, jeg kigger væk. Hold kæft. Nej, jackpot, no! Det ved jeg godt. Ja. Ja, det forsøg. Okay, drenge. Er det nu? Åh. Okay. Nej, hvis jeg får jackpot, jeg bliver gal. Jeg bliver fucking gal. Bo, det er kun hjelmen, der er her. Det er aldrig andet. Wow, 3 pieces! What? Kom nu! Ja tak! Første ring! Jeg havde ret. Et piece, kom on! Den første og den bedste. Ej, det er crazy. Hvad? Vi sutter lang pind. Come on, babe. I feel it coming. Babe. Og jeg må nok ikke synge. Ting. Sing. Yeah! Woo! I'm better. Okay, jeg er klar. Dobbelt. Jo! Nej! Jeg bliver skrevet til. Lad mig købe den. Jeg skal bruge den. Hey, hej YouTube. Crazy. Kom nu. No. Ja, vi har fået hjelmen. Vi får hjelmen sgu. Og jeg har stadig en stik.
Hvor mange tror du? Okay, hvor mange tror jeg får? Okay. Jeg får en på 19. Jeg får en på 19 eller 21. 1, 2, 2. Slukke. Nå. Ja, det her, det må være... Hvor mange skriver lige, at jeg sælger mit lort? Det gør jeg ikke. Okay, åben. Kom nu. Ja! Nej! Igen! Det var så tæt på. Det er så tæt. Det er sådan 5 gange 1 fra. Kom nu. Det... Det kan sagtens ske. Ej, jeg begynder snart at sove. Nej, jeg ved godt hvorfor. Jeg går ud af rummet. Nej. Vane. Igennem Charles, ind i Charles hoved. Okay, brød. Damn. Den var god. Yeah! Yeah! Let's go! Kom nu. Ja. Jeg har ikke fået noget, drenge. Nej, jeg har fået 3. Kig i chatten. Nu skifter vi sang. Og der kommer ikke noget. Ej, det hører vi ikke. Vi har et lille problem. Ej, jeg droppede min leg keys. Annie, are you okay? Are you okay, Annie? Are you okay, Annie? Listen to Annie. This way to Chicago.
Det er min 6. gang, jeg har gjort det. Jackpot. Damn! Damn! God damn! Oh. Yeah! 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 Yeah, gutter! Yeah, gutter! Fuck yeah! Double that shit! Double that shit! Kom nu! Bang! Okay, okay, er I klar, er I klar, er I klar? Jeg kigger på ham. Kigger på ham. Ja. Go. Ja, ja. Ja, det må de. Det må de. Jo, de må. De må sidde og gamble heroppe, så jo. Ja, næsten. Jeg gjorde det! Nej. Ja, men jeg holder ikke noget ulovligt. Jeg sidder ikke og holder noget ulovligt. Tag det i hånden, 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 tag det i hånden. Tag det i hånden, tag det i hånden. Vi er crazy, det er crazy. Vi er bare bedre, drenge. Vi er bare bedre.